Velkommen til mit midtvejskursus. Tusind tak, fordi du ser med. I den her video vil jeg fortælle lidt om kurset og give dig nogle gode råd i forhold til at bruge kurset. Første omgang, så lad os se på, hvad er det for en menu, som jeg har legnet op her til dig. Der er en masse fede videoer og nogle opgaver, som vil forberede dig meget bedre til eksamen. Okay, så lad os kigge på det. Det jeg fokuserer på er blandt andet forbrugerteori. Forbrugerteori indeholder både det, forbrugeren har råd til, alt omkring budgetfunktioner og handlingen på dem, MRT, men også hvad forbrugeren har lyst til, altså deres nyttefunktioner og handlingen på dem, MRS. Så er der tre typer af nytte, vi har. Enten ser forbrugeren det som perfekte substitutter, perfekte komplementer, eller også har forbrugeren de her klassiske konvekse indifferenskurver, også kaldet Cobb-Douglas nyttefunktioner. Alt det kommer vi igennem til at starte med. Så på den måde får du en god indføring til forbrugerteori. Dernæst går vi over til noget, der hedder markedsefterspørgsel. Det er alt det omkring, hvordan man finder den samlede efterspørgsel på et marked. Altså ud af vandret eller ved brug af vandret addition af de enkelte forbrugers p-funktioner. Og der er både en opgave med den nemme, hvor der ikke er noget knæk, og en opgave med den svære, hvor der er et knæk. Så det er en virkelig god skill, altså vandret addition, meget relevant. Elasticiteter er altid med til eksamen. Og her kommer vi igennem nogle opgaver både inden for almindelig priselasticitet, krydsprislastighed og indkomstelastighed. Altså almindelig, kryds og indkomst. Og oven i det, som jeg ikke har skrevet på her, altså engelkurven. Der, hvor du ser forbrug og indkomst ud af akserne. Produktion og afkast er også et vigtigt emne, som vi også berører her. Afkast er jo det omkring langsigt, skalaafkast, kortsigt, law of diminishing marginal returns. Så der er altså både nogle kortsigt og nogle langsigt spørgsmål med i produktionsteori. De to yderpoler, om man vil, inden for konkurrenceteori, fuld konkurrence på den ene side, ingen konkurrence på den anden side, altså monopol, slutter vi af med. Derudover er der også en masse ekstra opgaver, som bygger videre på kurset, som du får en løsning til. Så jeg håber virkelig, at du er klar til at blive taget igennem en masse emner på en måde, som giver god mening for dig. Jeg tror, jeg har sagt velkommen, eller så velkommen til. Hvordan er det så, jeg går tingene igennem? Jo, måske har du mødt mig før til et fremmødekursus. Jeg bruger samme metodik. Jeg bruger tavlen her bag mig, hvor vi går opgaven igennem en efter en. Forskellen fra et fremmødekursus er bare, at her er det dig, der styrer tempoet. Du kan sætte mig på pause, spole tilbage, høre det igen, se det igen, lige så mange gange du vil. Der er ikke nogen begrænsning på, hvor mange gange du kan se videoerne. Jeg følger samme pædagogik, som når jeg underviser til fremmødekurser. Altså at sørge for, at du får en forståelse, der både teoretisk, grafisk og matematisk. Det gør jeg ved at gennemgå eksamenslignende opgaver inden for de her emner. Når jeg går det igennem, så selv hvis der ikke er et teoretisk spørgsmål, så forklarer jeg teorien, mens jeg løser opgaven. På den måde får du lige recappet det hele. Det dækker dig af, således hvis du skulle have glemt det, men det dækker dig også af, hvis du skulle få et teoretisk spørgsmål til en matematisk opgave, jeg gennemgår. Så vi får altså styr på teorien, samtidig med at gennemgå det. Det er stadigvæk eksamensniveau, så jeg regner med, at du har styr på det helt basale selvfølgelig. Så laver vi en masse matematik, altså hvor vi gennemgår det, og en masse grafer. Det her fag indeholder jo rigtig mange illustrationer, og derfor vil jeg også løbende illustrere de pointer, vi gennemgår. Nogle gange er det påkrævet i opgaven, så står der illustrer. Andre gange så gør jeg det bare som noget ekstra herover for din baggrundsforståelse. Og det skal jeg nok fortælle på videoen, hvornår det er ekstra, så du ved, hvornår du også skal gøre det til eksamen. Men uanset er det altså vigtigt at have den her grafiske forståelse. Se, hvis vi skal lave et overblik over, hvad det her kursus egentlig indeholder, så indeholder der altså både nogle videoer, hvor jeg gennemgår opgaverne, så indeholder det selve opgaverne, altså opgavehæftet i PDF-format, og så løsninger til alle de opgaver, jeg ikke gennemgår. Så man kan sige, at videoerne det er erstatningen for fremmøde, altså i stedet for at du sidder i et auditorie på et bestemt tidspunkt, på et bestemt sted, så kan du se gennemgangen, når det passer dig, hvor det her nede det er præcis det samme som det, som man vil få til et fremmødekursus, altså det, du skal downloade fra Aspire.dk. Så det her, hvis du ikke har gjort det endnu, så gå ind på Aspire.dk, ind under min side, når du er logget ind, så ind under fanen kursusmateriale, vil der ligge opgavehæftet til de opgaver, jeg gennemgår heroppe, og opgavehæftet til de ekstra opgaver, som du har med løsninger dernede. Så det her, det er i sådan nogle personlige PDF-dokumenter, således at hvert dokument, man downloader, er unikt. Så det her, det du downloader her, det er dit eget, og må kun bruges af dig.
Til det er der også at sige alt om kedeligt omkring copyright, ikke det, der normalt står med småt nede i bunden af alle mulige sider. Jeg vil bare lige knytte en kommentar til det. Det er rigtig vigtigt selvfølgelig, at du respekterer copyright både på videoerne og opgavehæftet. Alt det her, det er elektronisk sikret og overvåget, men jeg bliver nødt til at sige det, således at der ikke er nogen tvivl om det. Du må se videoerne lige så mange gange du vil, du må bare ikke dele dem, downloade dem eller kopiere dem på den måde. Du må heller ikke dele opgavehæfter osv. Så sørg for at bruge kurset så meget som muligt. Du vil få rigtig meget ud af det. Det er i hvert fald min vision. Det er det, jeg håber på. Nå, lad os se, hvordan kunne du så gøre. Der står, løs selv samtidig, skråstreg før. Og så er jeg skrevet aktiv. Det, jeg mener med aktiv, det er, at du skal være aktiv studerende. Hvis du skal få det maksimale ud af mit kursus, så skal du agere lidt på samme måde, som hvis du sad i et auditorium. Hvis du sad i et auditorium og så mig undervise ved en tavle, så vil du sidde og tage noter, du vil sidde og være aktiv, du vil sidde og tegne alt muligt. Det er vigtigt, at du bevarer den disciplin. At du ikke bare læner dig tilbage, og så ser videoen uden selv at være aktiv. For hvis du gør det, altså være passiv, så får du faktisk ikke meget ud af det. Det her fag lærer man ved at få hænderne ned i mulden, selv lave det, selv skrive med, selv regne. Så super vigtigt, det er at være aktiv. Når du så er aktiv, så kan du tage noter på computer. Det er ikke muligt, men du kan også tage noter i hånden. Så du tager noter i hånden, så er det nok med én skærm, ikke? Hvor du bare ser videoerne samtidig med og stopper mig på pause, når det er, at du lige selv er kommet bagud eller lignende. Men der er også nogle af jer, der tager noter på computer, ikke? Og så kan det være en god idé at have to skærme, eller i hvert fald én stor. Og det, jeg mener med det, det er, så kunne du for eksempel have mine videoer kørende på din tablet, og så sidde selv og tage noter på din laptop. Alternativt have en stor skærm, hvor du bare kører split screen, så du har noterne herover, videoerne herover kørende. Det må være lidt op til dig. Det vigtige er bare, at du laver den rigtige setting for din forberedelse, der gør, at du kan være aktiv, mens du ser kurset. Sørg for at tage alle de pauser, du har brug for, således at du lærer det her bedst muligt. Hvis du gør det, hvis du er aktiv, selv sidder og løser med, selv løser ekstra opgaverne og alle de her ting, så tager det cirka 7-10 timer at gennemføre kurset. Spred det over 2, maks 3 dage. Altså, havde det været et fremmødekursus, havde vi spredt det over 2 dage af 4 timer per dag. Og det er nok også det, jeg vil anbefale, at du gør her. Det er det samme antal opgaver, som jeg vil gennemgå til et fremmødekursus. Og det betyder også, at det tager den samme tid. Men det, du skal jo ikke misforstå her, det er, at det er jo ikke det samme antal videominutter. Fordi selve videoerne er jo 100% effektive. Det er rent fagstof, hvorimod til et fremmødekursus, der har været alle mulige andre ting. Også når du sidder derhjemme, så er der også andre ting. Altså for eksempel den tid, du har videoerne på pause, mens du selv sidder og skriver noter, til et kursus, hvor jeg står og venter, mens de studerende har skrevet tingene ned, til et kursus, hvor folk også sidder og venter på, jeg har lavet en tegning. Den tegning, den er allerede klar på videoen, så kan du sætte videoen på pause og skrive den ned. Så er der selvfølgelig heller ikke nogen tissepauser og frokostpauser og spørgsmålspauser og alt muligt. Så videoernes antal minutter svarer ikke til 7-10 timer. Det gør det ikke. Det svarer til, hvad det svarer til at gennemgå for dig, altså hvor meget tid du skal bruge på dem. Hvis du har brugt mindre end 8 timer på det her kursus, så vil jeg anbefale, at du kigger på opgaverne igen og forsøger at løse dem. Fordi det er meningen, at du skal i hvert fald dedikere, vil sige, så minimum 8 timer. Hvis du har svært ved det her fag, så kan det være en god idé at dedikere 10 timer. Brug ekstra tid på at løse opgaverne igen. Brug ekstra tid på at løse ekstra opgaverne, måske inden, og så kig på løsningen bagefter, se om du har fået det rigtigt. Så invester tiden. Det er også derfor, at jeg skal være alt inklusiv. Du har jo adgang til det her kursus nu. Det giver sig selv, du sidder og ser videoen. Ikke? Og ind til reeksamen, det er rigtig vigtigt. Så du skal ikke være nervøs for, at din adgang forsvinder lige pludselig. Du har adgang hele vejen ind til reeksamen. Og du får selvfølgelig kun brug for den ordinære eksamen. Det håber jeg virkelig ikke. Men hvis det nu skulle ske, så har du altså også adgang ind til reeksamen. Jeg håber også, at jeg ser dig til mit store eksamenskursus. Det her, det er jo ikke hele pensum. Det vil jeg jo godt indrømme. Det er bare et midtvejskursus, hvor vi tager nogle af emnerne, så du kan komme i gang med at tænke og arbejde eksamensrelevant på et tidligt stadie. Hvis vi ses til det store eksamenskursus, så vil jeg selvfølgelig gennemgå opgaver inden for hele pensum uden overlap. Altså, der vil ikke være de samme opgaver. Der selvfølgelig vil være overlap af emner, det er klart, men der vil ikke være overlap af opgaver. Så derfor udgør det her og eksamenskurset faktisk, ja, i princippet, perfekte komplementer, ikke? Ikke substitutter, fordi eksamenskurset har det hele, det har det her ikke. Så det er vigtigt, at du ikke tror, at du bare kan tage det her kursus og så være klar til eksamen. Det vil jeg i hvert fald ikke påstå det. Det her er et rigtig godt kursus, men det er ikke det store eksamenskursus. Men sammen
fungerer det super godt, og det er derfor, vi holder adgangen åben. Så når du sidder og træner op til eksamen, så har du både potentielt det store eksamenskursus, plus det her kursus. Så har du i hvert fald rigtig meget video, rigtig mange opgaver, som du kan træne og blive klar. Du er meget velkommen til at stille spørgsmål. Stil spørgsmål under den relevante video til gengæld. Så lad være med at stille mig et spørgsmål i Monopol under videoen, der handler om marginal rate of substitution. Ikke? Altså, fordi så bliver det totalt kludret. Jeg har gjort det således, at man kan stille spørgsmål under videoerne. Så hvis du skal stille mig et spørgsmål om Monopol, så gør det under videoen om Monopol. Fordi på den måde, så øger vi også værdien af kurset for alle. Fordi det, der jo er hele fordelen ved spørgsmål på et online kursus, det er, hvis vi kan sprede læringen. Havde det her været et fysisk kursus, så er der mange, der ikke tør strække hånden op under kurset. Hvad gør folk så? Så kommer de ned i pausen og stiller et eller andet spørgsmål. Og så svarer jeg der, hvor det kun er dem, der spørger, der hører mit svar. Her til det her online kursus. Hvis du stiller spørgsmål under Monopol, så kan de andre også se det spørgsmål, og du er helt sikkert ikke den eneste, det kan jeg lige skal sige. Så svarer jeg, og alle kan se svaret. Og så kan det være, der er nogle andre studerende, som kommer i tanke om andet spørgsmål, når de ser dit spørgsmål. Og så spørger vi om det, og så svarer jeg også på det. Og på den måde bliver kurset bare bedre og bedre og bedre, fordi der kommer flere og flere gode spørgsmål ind, som jeg kan svare på, og så bygger vi ovenpå. Således at når vi når til eksamen, så kan det være, at der er mange spørgsmål og svar inden til hver video, således at det her kursus faktisk er blevet endnu bedre. Det er i hvert fald, min ambition. Ikke? Så nu kan du se, det var lidt omkring, hvordan jeg vil anbefale, at du ser kurset, se videoen kronologisk, jeg bygger videre på viden og laver referencer, så det giver rigtig god mening, ligesom hvis det havde været et fysisk fremmødekursus. Og det er egentlig, hvad jeg umiddelbart havde at sige. Så denne her menu, som nu venter på dig, den starter i næste video. Jeg vil bare slutte af med at sige, jeg er rigtig stolt af, at du har taget det her kursus, det er jeg super glad for, og jeg håber virkelig, at du får meget ud af at se de her videoer og se mit kursmateriale. Så er det bare at gå i gang.